Go. Go. Ja? Hold nu kæft. Det er helt dit. Ja, hvad skal I fokusere på? Jamen, det er din egen skyld, det her sted. Er det min egen skyld, hvad anden? Optager den. Nu. Kører vi nu? Ja. Jeg er så træt af dig, Steffen, altså. Det går det her, at det... Gør du det med vilje, det her? Nej. Jamen, ja, du gør det. Nej. Altså, det er så irriterende. Det er bare en hierarki herude, altså. Ja. Hierarki? Nu. Nu skal jeg fokusere på Andreas Jacobsen. Og Andreas Jacobsen. Vi skal køre nu. Vi skal fokusere på at stoppe deres to amerikanere. To, tre, go. Energi. Skal jeg blive ved? Ja, jeg starter nu. Energi. Ja. Ja. Okay, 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 vi prøver igen. Ja. Vi kører. Ja, ja, vi kører. Oh, okay. Ja, bliver ved. Hustle points. Transition. Defense. Og ja, angles rebounds. Så kører vi ind, ikke? Yeah. Det vi skal gøre for at vinde, det er, at vi skal huske at lige slå de bakke i, og så mos på. Virkelig mos. Og så skal vi, skubbe lidt mere. Skub lidt. Og så skal vi, skal vi ned og kaste os efter bolden. Men det vigtigste, det er at mos, ligesom Mads Nybo, han gør. Det vi skal gøre for at vinde. Nu. Det vi skal gøre for at vinde, det er at mos på. Arbejde hårdere end de andre. Kast os efter bolden. Og så altså, det vi skal gøre. Du er klar? Ja, ja, der er noget. Det vi skal gøre for at vinde, det er, at vi skal kæmpe, fighte, slås. Okay. Det er nemlig os. Det er det. Kom med. Ja.